Ja, god aften, guitar, og jeg byder igen. Velkommen til Hund og Hund imellem. Og den kunne egentlig lige så godt hedde Hold og Hold imellem, fordi menneskene bag hundene spiller naturligvis også en stor rolle. Lad mig nu alligevel starte med først at præsentere holdkaptajnerne. Her er Shadow, 3 år gammel, border collie fra Odense. Og med sig har han Bossen. Det vil sige, at der er faktisk 2, der er Henrik Bossen, som er salgskonsulent, og så er der Alice Bossen, der er eksporttekniker, og så er der de 2 bossers niece, Maria på 9 år. Og Tobias herovre, han er også af collie-slægten, ligesom Shadow, dog ikke en border, men en bearded collie. Han kommer fra Hedehusene sammen med Søren Melgaard, salgschef i et EDB-firma, og Susanne, der har en broget fortid, må man sige, for hun er tidligere fodermester, hun har danset ballet, og nu skriver hun minsanden på en børnebog. Og så er der på fløjen Malene, 10 år, som fortæller, at hun har en spilopmager af en lille søster. Men, siger Malene, ja, den rolige type. Er du det, Malene? Er du så rolig? Ja. Ja, det lyder ret roligt. Susanne, det der med den brogede fortid, du endte ikke som fodermester, du blev ikke ballerina, men hvordan går det med børnebogen? Det går godt. Ja. Jeg laver nogle notater ind imellem, at jeg har nogle oplevelser. Ja, vi glæder os til at læse dem, når den engang udkommer. Ja. Men det var selvfølgelig ikke Tobias selv, der sådan helt skrev til os, men vi har hørt, at Tobias kan noget på kommando. Ja. Og vi hører det. Ja. Tobias, hvad siger hunden? Det er da meget fint. De der potedask hørte de med. Ja. Ja. 3 potedasker og et lille wuff. Det er flot. Okay, en border collie, den er så at sige født til at vogte for. Ja. Det skal være mere med Tobias. Ja, nu kan han ikke holde op igen, altså. Men I har ikke nogen for jorden til, har I? Det har vi ikke, nej. Hvad gør I så? Vi går til agility med ham og noget lydighed og lægger nogle spor med ham, så han kan blive aktiveret på den måde. Okay. Men vil det så sige, at I aktiverer lige netop de talenter, som den hund har? Nej, det kan man ikke sige nej. Det er 2 modsætninger, ja. Jamen på den anden side, agility er jo netop, har jo netop noget med forstanden og reflekserne og lydigheden at gøre, ja, lysten til det. Man kan sige, at agility, det har noget med den hurtighed at gøre, den smidighed, det er den egnet til. Ja. Men ellers så... Det gælder om at finde noget, som den kan jo, for, ja, for det er en aktiv hund. Det er en aktiv hund, ja. Den kan ikke til ledighed i gang, nej. Og ja, lad os nu se. Vi har haft en lille smule knas med forbindelsen ud til labyrinten, men den skulle være der nu. Hallo, kan I høre mig derude? Hallo, hallo. Vi hører dig fint herude, Poul. Nej, Poul, det er det sædvanlige med statsradiofoniens gamle lort. Det er ikke andet end rustende felttelefoner fuld af kolde løgninger. Det kunne være, det hjalp, hvis du tog de her på, ikke? Tror jeg, det er, som det skal være nu, Poul. Shadow med familie, klar på plads. Ja, og endnu et barn med dårlig ryg på vej gennem labyrinten. Det er fordi, de ikke ser ordentligt i skolen. I hvert fald er det Maria her. Og der kommer Shadow. Nu skal vi spændende og se, hvor grænseoverskridende sådan en border collie vil gebære sig i labyrinten. Ja, pisse katten. Hvad kan den mere? Katten? Nej, hunden selvfølgelig. Katten er først der, ikke? Nå. Ja, jeg synes ikke, det er for meget sagt, at Shadows gennemløb forekommer en anelse ustruktureret. Den er smask forvirret af den, hvis den da ikke er. Ja. Ja. Shadow så først beslutter sig, at der er mere end et par let for højde sigefjæl til at holde på den. Det er ikke så ringe endda.
Jo, men der er et eller andet mægtigt selvstændigt ved at finde sin egen udgang. 3 point. Udmærket. Ja, og så er det Tobias' tur til at vise sig ude i labyrinten. Men inden da er det 9-årige Malene her, der skal vise, hvad hun dur til. Jeg tror umiddelbart, at Malene ønsker sig et kompas. Ja, det er da tænkeligt. Jeg vil sikkert, vi skal stramme den og sige 2 kompasser. Så kommer Tobias. Nej, det gør han ikke. Nej. Ikke umiddelbart må skubbes ind. Ja, hvis jeg var i Tobias' pels, ville jeg også være bekymret over at skulle løse en navigationsopgave uden at kunne bruge øjnene. Hvorfor må jeg ikke få bilshår? Ja, det må vanskeliggøre det en hel del. Tobias! Ja, men hunden er jo klog nok. Den foregiver i det mindste at kunne se. Ja. Tobias! Det er måske, fordi den er bange for at gå til øjenlæge. Tobias! Ja, ja, så fik vi også vandet derinde i hjørnet. Tobias! Kan vi vide, hvad en er så interessant derovre? Tobias! Nej, det er en ballonopstigning. Hunden er sikkert luftfartsinteresseret. Og Tobias har også glemt alt om, at han kender en pige, der hedder Malene. Tobias! Han har glemt, hvorfor han er her. Altså ikke være hundekender for at kunne se, at assistance er påkrævet. Jaho, hvad var det? Men også truslen om at blive angrebet af en rasende kat for blot Tobias til at stå og gabe. Ja. Yeah. Jeg tror simpelthen, det er den sløveste hund, jeg nogensinde har set. Den ikke er syg. Og så resterer vel kun det store spørgsmål. Har tidtageren kun holdt sig vågen? Jo, vi kan godt holde os vågne, og Tobias hjælper os med at holde os vågne. Men Tobias får kun 1 point. Sådan. Ja. Okay, og så skal I være klar ved svarknapperne, for nu skal vi til at pusle en hund færdig. Vi hjælper nogle brikker. Vi skal vide, hvad det er for en race. 3 point til den, der toffer. Vi får den første brik. Ja, det er meget let, men det kunne jo godt være, at vi havde nogle dristige folk imellem os. Det har vi ikke, så får vi en brik mere. Ja, og vi får endnu en. Og jeg skal hjælpe jer så meget, jeg skal sige, at det er en farve, som den race måske i almindelighed ikke har. Ikke så ofte i hvert fald, men man ser det. Og den er fuldt lovlig, og vi får en brik mere, der diskuteres i øvrigt. Ja, nu har vi snart hele hunden, altså. Kom så, Tobias. Er det en briard? Det er det ikke. Nej. Der går så en. Vil I ind? Ja, det vil I. En Newfoundlander.
Der var den. Det er helt rigtigt. Det var den jo fandme, at det får i 3 point ud af. Ja. Vores agilitybane er klassificeret som en af Europas sværeste og mest luskede. Rekorden for et gennemløb, lige et øjeblik, er på 1,49 rent. Den regner vi ikke med at tangere i år. Det må vi sige. Du skal nu ikke være alt for sikker, Paul, fordi vi har nemlig lige overvejet, hvordan Shadow og Henrik Bossen har udført det opvarmningsprogram, som man anvender i frømandskorpset. Og de virker rigtig tændte. Ja. Spring. Og så spring. Der. Spring. Tunnel. Ja, bare forhindringerne holder. Balance! Jeg tror faktisk aldrig, vi har set noget lignende, Poul. Ja, kom ind. Lige gennem her. Hop. Bare Henrik nu holder til det. Og der har vi Shadow imod i en helt, helt enestående tid. Men vi har en begrundet mistanke om, at ikke alle skulle nå at følge med i, hvad det egentlig var, der skete. Skulle vi ikke lige give dem en chance? Ja. Spring. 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 Tunnel. Pas, pas. Balance. Rolig. Fantastisk. 31 sekunder, rekorden slået med over et minut. Det kan ikke være flottere, vel? Nej. Man må nok have lov til at sige det. 5 enorme point. Ja. Ja, og hvis Tobias bare kan komme i nærheden af Shadows rekord, så tager jeg både hat og kasket af for ham. Lad os nu se. Lad nu bare kasketten sidde, Poul. Den har Tobias nemlig lige fået på. Den både skygger for solen og holder krøllerne på plads. Er det ikke den store søvn i fra før af? Ja, men jeg synes, den har været vågnet helt anderledes op. Ja, måske endda lige lovlig vågen. Her, kom. Og dansende, begge to. Det kan jo være, at det er Susannes balletinteresse, der gør, at der skal laves chassier pirouette undervejs. Jamen, havde hun ikke også været foriemester? Men så giver hun måske et halvt stykke med. Eller også nøjes hun med at balancere over suppen ved at gå på købollerne. Jamen nu. Ha. Ned i grøn, du. Selvom Tobias næppe ville kunne true Shadow, så var det nok bedre, hvis han ikke havde haft Susanne på slæb. Ja. Fremadspring! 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 Og så er vi hjemme igen. For bedre at kunne bedømme det kunstneriske udtryk, tager vi lige et par repriser her. Et flot gennemløb. Så Tobias får 4 point, og så har vi en midterstilling, som hedder Shadow har 12 point, og Tobias har 5 point. Okay. Kommer tid, kommer råd, og nu er tiden kommet til at få råd om valg af hundevalg. Hej. Goddag alle sammen. Men ved du hvad, Liselotte, du må præsentere vennerne her. Hov, det må du gøre. Hvad siger du? Hvad siger du?
godt. Du må præsentere den. Altså. Det skal jeg meget gerne gøre. Jeg har simpelthen med mig her en lille udvalg af de godt 200 hunderacer, vi faktisk har at vælge imellem i Danmark. I Danmark skal jeg sige. Der er jo flere, men i Danmark har vi dem. Den her, vi kan jo starte med den, der kommer på besøg her. Ja. Det er en mellemsnavser. Ja. Det er en tæver, hun er 8 måneder gammel. Ja, hov. Hov, hov. Det går rigtig godt, Gita. Og det er en Cavalier King Charles Spaniel, vi har her. Ja. Og hun er 16 uger gammel. Og 16 uger, fine. Så har vi en rigtig, rigtig, en rigtig, rigtig glad lille rottweilervalp hernede. Med flot hale. Med flot hale, ja. Som er 12 uger gammel. Og så har jeg 2 labrador, en gul og en sort, som er 5 måneder gammel. Godt. Så vi har lidt at holde styr det på her. Det har vi her. Kom her. Ja. Ved du hvad? Nu vil jeg så spørge dig om noget. Når man nu så er nogle herlige nogen, ikke? Ja. Er det ikke fantastisk? Jeg allerede dominerer. Ja, og hvad det er, det er faktisk... Det er faktisk meget interessant, for han er nemlig lige netop i den periode i hans valpeliv, hvor det er noget, der optager ham rigtig meget, det her. Det er noget, han sådan cirka i alle døgnets vågne timer har gang i. Så, nu skal jeg bare se her. Du ved du hvad? Nu kan man se, her sidder vi så og prøver på at holde styr. Ja. Ikke? Jo. Men, budskabet kunne her være, man skal ikke starte med at anskaffe sig 5 hunde på en gang. Nej, ikke 5 hundevalpe i alt. Men ved du hvad, hvis man nu... det der med at give en hund i gave. Hvad siger du til det? Jamen, det er om muligt det værste tænkelige, man kan gøre. Altså, anskaffelse af hund skal være meget velovervejet, og man bør absolut ikke hverken gøre det som impulskøb eller som gave. Det er det værste tænkelige, man kan gøre. Det er absolut ikke til nogen glæde for nogen som helst. Men jeg vil sige, at og man kan jo sammenligne med, at den tid og energi, man bruger på at skulle anskaffe sig en vaskemaskine, tørretumbler eller noget andet stort, der ligger i samme prisklasse cirka, der bruger man jo utrolig meget energi. Ja, og du læser jo brugsanvisning for eksempel, og alle programmerne. Yes. Så Gita, du skal ud og læse brugsanvisninger på hunden, før du anskaffer dig. Selvfølgelig. Det er det hele. Jeg skal også finde ud af, hvad er det for en hund, jeg skal have? Ja. Om det skal være en hund, som primært skal være en selskabshund, altså en god ven. Ja. Eller om det er en brugshund, en hund, du gerne vil ud og lave noget aktivt med. Hvis jeg jæger, så er det en jagthund. En jæger, en jagthund. Hvis du, men alle hunde, uanset... Hey, hvad laver du? Alle hunde burde gå til valpemotivation. Altså, det kan vi godt blive enige om. Det er uanset, hvad race er. Så skal vi have gang med noget valpemotivation. Derefter så kan man jo så vælge alt efter, hvad hund man har. Nu, mellemsnavseren herovre er jo en pragtfuld hund. Altså, den kan bruges til mange forskellige formål. Men det er jo en vældig aktiv og personlig og stærk hund, er det? Det er det nemlig. Så man skal ikke bare se på det og tænke, den er flot med hæler, den er flot med hæler, det er det flot. Ja. Så man bør virkelig lægge vægt på, at hunden, man anskaffer sig, nemlig hvad dens brugsbaggrund har været. I 100-vis år har vi jo selektivt avlet de her hunde med et formål, og der er jo en grund til, at de er, som de er. Og det må man respektere, når man anskaffer sig en hund. Ved du hvad, i vores tid, hvor vi har, hvor vi skal følge med alle sammen, og vi får børn, og vi har mand, og vi har koner, og vi har karriere, og så har vi også en hund. Ja. Altså, der er så kolossalt lidt tid. Er det så hunden, der bliver underprioriteret, Liselotte? I tid, tror du? Det kan det jo godt være. Det kan nemt gå hen og ske. Ja. Og det, jeg kan også godt have en dag, hvor jeg måske ikke føler mig som verdens bedste hundeejer, men det må man så veje op på dagen efter. Jo, men i det øjeblik, du er bevidst om det, så kan du også reparere skaden, kan man ikke? Jo, det synes jeg, man kan. Og jeg synes, det er i orden, det er menneskeligt at fejle, men det er umenneskeligt over for hunden i hvert fald ikke at rette det, når man først ved det. Ja. Men nu kan du se sådan en kæk lille valp som den her. Han ligner jo en lille... Hvis vi kan se dig herude, ja. Han ligner sådan en lille bamse, ikke? Jo. Han bliver også en stor bamse. Han bliver en hund, som måske vejer en 45-50 kilo, når han er fuldt udvokset. Og nøglen til at få sådan en rottweiler, som eksempel, eller en hund som helst anden hund, til at være et godt familiemedlem og en god del af familien, det er, at man kommunikerer godt, og man har gået til noget lydhedstræning og valpemotivation, så man forstår og lader hunden vide, hvad man gerne vil have den til og ikke have den til. Det er jo det, men ved du hvad, nu siger du valpemotivation, Liselotte. Hvad betyder det? Det er simpelthen sjov indlæring. Indlæring, hvor hunden er glad. Du kan lære den alt med motivation. Altså, det er, altså hvor det du er, får lyst til at gøre ting sammen med sin ejer. Træning. Lystbetonet træning. Ja. Det skal alle hunde gå til, når de er små, så skal vi sende dem ud til noget valpemotivation. Men der skal de da gå sammen med deres ejer, ikke? Ja.
Det er lige så vigtigt. Vi skal ejerne med ud. Jamen, så det vil vi så lægge. Ja. Kendt til deres baggrund og ud og træne. Og så ud og træne med dem. Rigtigt. Godt. Fint, Liselotte. Tak skal du have. Det var så lidt. Ja, der lærte vi så noget om et af livets vigtige valg. For husk på, at en hundevalg gerne skulle blive til fryd og glæde, om ikke for resten af livet, så i hvert fald forhåbentlig for de næste 10-12 år. Lige nu, rødt hold, blåt hold, der skal vi ikke vælge valg. Vi skal vælge menneske, forstået på den måde, at nu skal vi til at gætte, hvem der ejer aftens hund, som Gita nu sætter sig hos dernede. Det er Maggie på 3 år, som sidder ved Gita, en rød cocker spaniel, altså Gita, men hunden. Og man siger tit, at hunden ligner sit menneske. Jeg ved ikke, om det kunne passe her, men Maggies menneske er i hvert fald også rødhåret. Og så er han fodboldspiller. Han er angriber. Hov, det gik stærkt. Erik Bo Andersen. Erik Bo Andersen, flot. Og hurtigt. Velkommen. Du skal gå ind vej. Hvor var han? Ej, med dig. Hvor er vi glade for at se dig. Maggie er i hvert fald. Men det er jeg der også, Erik. Sæt den her. Jeg kan jo ikke. Ja. Jamen, jeg skal nok. Jamen, du skal nok få lov at have far i fred. Bare rolig. Kom her. Nej, det er ikke sikkert, han vil. Okay. Jeg kan jo ikke lade være med at spørge dig, Erik, om du har valgt Maggie på grund af hårfarven. Altså, jeg har godt nok sagt, at efter vi har fået hende, at når der er nogen, der siger noget, så siger jeg, at det er min, fordi man kan se det på hårfarven. Ja. Så helt ved siden af hjertet vel ikke. Du, kender du den svenske angriber, der hedder et eller andet med Carl Lars Gunnar og Carl Strand eller sådan noget? Altså, jeg kender ham ikke, men jeg har hørt om ham. Nå. Han har en hund, ligesom ja. Du nu har, ikke? Ja. Og han skulle spille i Skotland. Det nægtede han, fordi hunden skulle i karantæne. Altså, ikke uden min hund, om man så må sige. Du har spillet i Skotland i hvor lang tid? 1,5 år. Hvad med mærke, gælder karantænereglerne ikke for dig? Jo, det gjorde det også. Og jeg måtte også leve hen igennem en frygtelig karantæne på 1,5 år. 6 måneder? 6 måneder, ja. Ja. Det er lang tid. Ja, det er lang for tid. For en hund, uanset om den er stor eller lille. Ja. For de bliver bare burret ind i et bur, kommer ikke ud i det halve år. Du får ikke lov at gå en tur med den eller noget. Og det skyldes jo, at Storbritannien er hysterisk bange for rabies, altså hundegalskab. Ja, helt overdrevet. Ja. Men hvordan klarer man det at undvære sin hund i KB? Kan du besøge hende i karantænestationen eller hvad sådan noget? Vi kunne besøge hende hver anden dag, og det blev fuldt til punkt og prikke. Okay. Men det er utrolig hårdt. Det er utrolig svært at få hunden ind i Storbritannien, selv om det går på lovlig vis. Ja. Med alt muligt papirarbejde og ting og sager, det er uhyggeligt besværligt. Ja. Og når man så først har hunden over, er man utrolig ked af, hver gang man kommer ind og ser, at den bare sidder og kukker ind i det her bur. Ja. Altså, hvordan tog hun det? Jamen, nu kan man jo kigge ind i hunden, men er det dit indtryk, at hun var ked af det og savnede jer? Jamen, altså, du kunne se, at hun blev glad hver gang, vi kom jo. Men, altså, hun og ked af det, når I tog os til? Jamen, ikke så ked af sådan nogle andre hunde, fordi nogle hunde bestiller ikke andet end at hyle fra morgen til aften. Nej. Det gør hende her så ikke. Hun har et utroligt dejligt sind. Så vi var godt bevidste om, at hun ville ikke tage skade ved, at vi tog hende i karantæne. Selvom det var 1,5 år, så vidste vi, at hun havde sindet til at kunne gennemgå en karantæne. Men det var svært alligevel. Det var svært alligevel. Gør det heller aldrig mere. Gør det ikke? Ikke på vildt. Men nu, hvis du får en eller anden stjernetilbud et eller andet sted fra, som du ikke kan sige nej til, altså, og ikke kan få din hund med? Altså, så vil jeg ikke tage afsted. Det er flot. Det vil jeg ikke. Det synes jeg, det er meget fint. Ja, altså det... Man kan også sige, at du var der. Du var der 1,5 år, og det vil sige, at Maggie har tilbragt en tredjedel af den tid i karantæne. Ja. Ja. Nu skal vi snakke lidt fodbold, selvom jeg ikke har så meget forstand på det, men du er på landsholdet nu, ikke? Jo. Regner du med at komme med til VM i Frankrig? Altså, regner ikke med noget, men jeg vil gøre alt muligt, hvad der står i min magt til at komme med der. Ja, og hvad så med hende? Ja, så bliver hun hjemme ved,
hjemme ved Janne og bliver passet der, så kommer jeg hjem, når det er overstået. Selvfølgelig, og det drejer sig heller ikke om halvandet år. Nej, det er kun nogle få uger, så okay. Det klarer man nok. Hvis du kommer til at savne en hund, så skal du sige, så kan du tage den her med til Frankrig så længe. Værsgo. Ja, tak skal du have. Og tak, Erik, fordi du kommer ind. Tak skal du have. Og jeg er sikker på, at dommeren har afleveret de... Det har jeg 5 point til Shadow. Det var da dejligt. Ja, og så venter vi bare på... Ja, nær sagt aftensklue, det er det jo ikke, men det er nu altså det er en dejlig det, oplevelse ja, hver. Hver aften i disse quizzer. Værsgo. Der er ikke så mange, men, men de er søde, og de er cirka 7 uger gamle. Og vi skal lige have Maria og Malene ned og... Og kæle lidt for dem, ikke? Og hvis de hopper ud, så lige løft dem tilbage. Ja. Sådan. Og så skal vi spørge jer, der blev tilbage ved svarknapperne. Hvad er det her for en race? Er det en Grunendal? Det er det så ikke. Men det var da et godt bud. Ja. Skipperkæ. Flot. Skipperkæ. Det må jeg nok sige. Hvordan vidste du det? Jeg kender en, der har en skipperkæ. Ja, det må du gøre, for det er ikke en almindelig race i Danmark. Vi skal lige se moren. Hun hedder Bette, og hun kommer der. En lille fix hollandsk sag. Og jeg tror, det har noget at gøre med flodprammene i Holland, at de holdt rotter væk fra... er det rigtigt? Det kan du ovenkøbet bekræfte. Det er da godt, vi har nogle hundekønne. Ja, det er godt. Ja, vi får lige et sidste spørgsmål til 3 point, hvis I er klar. Der er en af vores tidligere højt estimerede dommere. Det er ikke dig. Højt estimerede dommere, som har fået sådan en skipperkæ. Hvad hedder den dommer? Der er ikke så mange valgmuligheder, så... Ja, det er jo altså ikke Gita Nørby. Nej, det er det ikke. Gita har nogle ganske andre hunde. Men... Lise Ringheim? Nej. Ja. Det er ikke rigtigt, altså, men... Skal lige have en derovre. Ej, ikke Lise Ringheim. Vil I ind? Ja. Grete Sønk. Hvor meget? Grete Sønk? Det var det ikke. Det var det ikke. Nu er den, nu er den tæt er på, tilbage. Ikke? Kom så. Det var... Elin Reimer. Ja! Elin Reimer, selvfølgelig. 3 point til jer. Ja. Og så, inden vi får slutstillingen, så skal jeg lige rette en lille fejltagelse. Det er ikke fra Holland. Hunden stammer, det er fra Belgien. Jeg tror nu, at den findes i Holland også, men never mind, det er en belgisk race. Og så er det slut. Og stillingen, og den er, at Shadow vinder med 21 point, og Tobias får 10 point. Ja, ja. Godt gået, Alina. Godt. Godt gået, Alina. Du får den her. Okay. Sådan. Sådan. Skal vi her se Shadow først og fremmest til dig, og så første præmie til jer. Så, og nu skal vi lukke munden til Tobias. Ja, og tillykke. Sådan. Se, det skulle vi have gjort lige fra starten. Værsgo, Eva Hast Nystads værehunde, en til jer også. Tak. Og tillykke med det. Ja. Så siger vi tak for i aften til alle to, og firebenet ikke mindst selvfølgelig til Shadow og Tobias, som om lidt kan mødes derude i kulissen. Vi andre kan mødes igen om en uge tid på Genfyn.